jeg hedder Pernille, og jeg har en blog, der hedder Mor med mere, som handler om hverdagsliv og hygge og rigtig meget om mad. Vi er ret vilde med mad herhjemme. Og så handler den også om børn, og en af mine tre drenge, det er William, som også godt kan lide at være med i køkkenet og lave lækker mad. Og vi er ret vilde med kager. Og i dag så kunne vi tænke os at vise jer, hvordan man kan lave snemænd, lækre snemænd. For noget af det, som William han synes er allerbedst ved jul, det er sne. Men det kan man ikke være sikker på, at det kommer udenfor. Så vi laver vores egen snemænd. Så vi skal starte med at have smeltet det her. Over vandbad. Vi tager skeen derovre, William. Og der er 75 gram mørk chokolade og 35 gram smør. Så, nu er chokolade og smør smeltet sammen her over vandbad. Og så har vi 75 gram sukker, vi skal have hældt op i. Det er sukker lidt. Så har vi de to æg her, som lige er pisket lidt sammen. Jeg vil gerne hælde det op også. Så imens kagen den bærer i ovnen, så vil vi prøve at lave nogle andre snemænd. Og vi kan slet ikke få nok af de her snemænd. Og der har vi egentlig bagt sådan nogle bunde her, ligesom til hindbærsnitter. Kiksbunde. Ja. Og halvdelen af dem har vi puttet hindbærsyltetøj på. Og så skal vi til at have pyntet de her med glasuren, som vi har haft i varmt vand her. Du kan lægge tre knapper derovre. Og maven af dem. Så er de levende. Og vi har brugt den her til at tegne omridset. Og så har vi fyldt glasur i. Så. Skal vi videre med de her snemænd? Nu har vi fået lavet de andre derovre. Og så skal vi have lavet den her dej her. Så vil jeg lade skålen med den. Og så skal vi have et par skefulde god hindbærsyltetøj. Og så skal vi have en teskefuld rommesens, og så rører du bare godt rundt. Så, skal du have en peber ned? Så er dejen til snemændene kølet ned i køleskabet, og imens så har vi lige kunne bage lidt andre julekager og hygge os lidt med det, så vi ikke bare skulle sidde og vente. Og så har vi trukket marcipan rundt om og pyntet det med lidt glasur og lidt smeltet chokolade, så de får små ansigter. Og så står de her og smager faktisk ligesom romkugler. Og alle opskrifterne de kommer ind på mormemia.dk, hvor man kan se dem. Og så vil vi bare sige tak fordi I kiggede med. Og rigtig god jul. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere.